Hvorfor ændrer tonen på sirenen sig, når ambulancen kører forbi? Lyd er bølger i luften. Luftens molekyler sættes i svingninger imellem hinanden, hvilket laver en bølge af energi, der bevæger sig væk fra kilden og bliver opfanget af dine ører. Når ambulancen bevæger sig, skubber og trækker den i lydbølgerne. Og i den ende er bølgerne tæt på hinanden, hvilket giver en høj tone. I den ene ende er bølgerne langt fra hinanden, hvilket giver en dyb tone. Når tonerne er lave, er bølgerne stakt ud og ligger langt fra hinanden. Men når bølgerne bliver trykket sammen og ligger tæt, bliver tonen højere. Men lyden har også en hastighed. Vi siger, at der står en mand 300 meter fra en bombe. Når bomben springer, bevæger lydbølgerne sig mod manden, og først efter et kort stykke tid vil manden så kunne høre brædet. Lydens hastighed er hastigheden ved 0 grader ganget med kvadratroden af forskellen imellem den absolutte temperatur på tidspunktet og den absolutte temperatur ved 0 grader. Man ender så med at få hastigheden i meter per sekund. Når flyet nærmer sig lydens hastighed, presser den lydbølgerne sammen. Når den så bryder lydens hastighed, hænger lydbølgerne efter flyet.